chaufføren. Nej, jeg kører selv og alene. Bliver herren borte i længere? I sidste afsnit fik Bertil Særlingsen et flyvende tæppe som gave af Efraim. Og nu er han på vej hjemad sammen med Lasse Luskved, hjem til sine venner i Skrotgården. Hvad skal vi her spise i dag, far? Ja, det ved jeg ikke. Det må du finde ud af. Skulle vi ikke tage og grille nogle pølser inde i pejsen? God idé. Hør. Der var noget, der susede i luften. Her skilles vore veje. Hvad ja, er dog det? Det? Men tak, der kommer nogen. Så sent? Hvem kan det mon være? Hej med jer, drenge. Det er bare Bertil, dig. Bertil, er du kommet tilbage? Hvor er det rart at se dig. Kom ind. Hvordan har du haft det? Ikke værst, du. Det må jeg sige. Det var uventet. Kom med ind. Men sig mig nu. Var der ikke lidt ensformigt i ørkenen? Nej, for katten. Tværtimod. Men jeg har fundet ud af en ting. Jeg passer ikke ind nogen steder her på jorden. Hvad mener du? I morgen starter jeg på mit sidste store projekt. Har du fundet på noget nyt? Og I skal hjælpe mig, drenge. Et nyt projekt? Jeg tænkte nok. Der bliver en hel del at lære. Det vil nok tage noget tid. Måske endda flere måneder. Hvor har vi brugt meget metal? Men nu er den færdig. Hvad synes du, Bertil? Det er fantastisk. Vi har bygget et rigtigt rumskib. Det første, som vil nå helt ud til stjernerne. For jeg ved, at mine beregninger passer. Jeg føler mig helt højtidelig til mode. Og så forlod Bertil Særlingsen jorden for aldrig mere at vende tilbage igen. Tror du, han finder sig et rart sted, hvor han kan have det godt? Hvem ved? Vi får ham nok aldrig at se igen. Jeg føler mig trist til mode. Gør du ikke? Kom nu. Så ser vi lidt fjernsyn. Det er et eller andet underholdningsprogram. Kom hen og kig med. Syng og lig, glem dine sorger. Glem? Ja, jeg har glemt præsten. Nå, skidt med det. Jeg vil sige mange tak. Og nu, mine damer og herrer, vores næste gæst. Vent lidt. Jamen, jeg skulle jo fortælle en historie. Jo, men det må vente til en anden gang. En anden gang, imellem vi har aftalt dig, vel? I kan desværre ikke nå det, farvel. Jamen, altså, I... Mine damer og herrer. Lasse, den talende abbe. God aften, kære publikum.
Mit navn er Lasse Luskved. Og jeg er altså den talende abe. Lasse Luskved. Er det virkelig ham? Det er fandeme Lasse Luskved. Har han klædt sig ud? Ja, det er fantastisk. Eller? Og den talende abe kan også synge. Ikke sandt? Jo, det bliver en sang, jeg selv har skrevet. Godt. Jeg var engang en rigtig mand. Så mødte jeg en særling. Vi rejste ned til ørkenens sand. Tænk, at min dreng optræder i fjernsynet. Jeg vidste, at han nok skulle komme frem i verden. Men han skulle komme så vidt, at de ville have ham i fjernsyn. Åh, tænk en gang. Hvor er du henne, Kalle? Nå, du er gået i seng. Godnat. Underligt det der med Lasse Luskved, der optrådte i fjernsynet. Ja, det var sært nok. Godnat. Sov godt, Kalle. I morgen må vi se at få bestilt noget. Det føles så meningsløst at arbejde her. Jeg kunne godt tænke mig en ferie, men det går far nok aldrig med til. Nå, nu må jeg slukke og sove. Jeg begynder at blive urolig for Kalle. Så længe plejer han da aldrig at sove. Jeg må hellere gå ind og vække ham. Kalle! Vågn nu op! Kalle! Han er her ikke. Han har skrevet en seddel. Hvad står der? Kære far, jeg er taget afsted tidligt i morges, inden du vågnede. Jeg har taget alle mine sparepenge med mig, for at jeg kan få en rigtig lang ferie. Vær sød at give dyrene mad. Mange hilsner, Kalle. Så han er rejst sin vej. Hvordan skal jeg klare alt her? Alene. Men Søren Skrot klarede sig fint. Han arbejdede og sled i det. Dag ud og dag ind. Som sædvanligt var der et farligt rod i skrotgården. Søren købte hele tiden mere gammelt jern. Alt muligt forskelligt. Ubrugelige maskiner, gamle biler og en stor statue, som vejede flere tusinde kilo. Det var en gammel, tyk konge i rustning, som sad på sin hest. Så Søren har nok at bestille. Men lige nu ser han ud til at have god tid. Han er blevet lidt distræt på sine gamle dage. Tit glemmer han, hvor han har lagt sit værktøj. Og det er ikke let at finde værktøj i den skrammelbunke.
Men han er ikke alene i skrotgården. Han har nemlig fået hjælp af en person, som vi udmærket godt kender. Hvem tror I det er? Der er han. Det er Lasse Luskved. Søren, hvor er du henne? Jeg er her. Heroppe. Hvad laver du? Jeg leder efter min skiftenøgle. Gør du det? Den er jo her. Så er der jo ingen grund til at lede mere. Nej, det er der ikke. Nå ja, men skidt med det, så nu holder vi kaffepause. Det lyder godt. Og tænk, du har været en rigtig led stodder en gang, Lasse. Stadsingeniør. Har du hørt noget fra din søn? Det er længe siden, men sådan skal det vel være. Ja. En ung mand har brug for at komme lidt ud og stå på egne ben. Ja, det er jo sandt. Men det er klart, jeg savner ham meget. Ja. Hvad var det? Det ved jeg ikke. Kom der nogen udenfor? Sikke mange ting, far har fået fat i. En gammel motorcykel. Den skal jeg nok få i orden. Det er Kalle. Goddag, far. Kalle. Nu er jeg hjemme igen. Ja. Min kæreste dreng. Er du nu kommet hjem? Ja. Hvordan har du haft det? Smadret godt. Ja. Men jeg begyndte at længes hjem. Det bliver skønt at begynde at arbejde igen. Godt. Og Luskved her, han er også med på holdet. Ja. Ikke også, Lasse? Nu da. Det er klart. Så er vi tre på skrotgården, men har også jamen masser at lave. Luskved. Det var en overraskelse. Ja, jeg er jo begyndt at arbejde her hos din far. Og vores samarbejde går udmærket. Så siger vi det, folkens. I morgen klokken 7 går vi i gang med at arbejde. Og sådan slutter historien om Søren Skrot og hans venner. Men hvordan gik det mon egentlig for Bertil Særlingsen? Jo, langt borte mellem stjernerne fandt han en lille planet. Han byggede sig et lille hus, og der sidder han nu og hygger sig med sig selv. Endelig fred og ro. Og så skal der arbejdes. Skal bare sove en smule først. Från en smörsångare till en annan. Den som jag nu åsyftar här, det är Emil Ford. Han heter en sångare som underhåller oss på 60.